Nærvær og fravær. Ser dig for mig, levende og skarpt. Den mindste bevægelse indleves i den næste. På fortovet blandt butikker fulgte jeg din tanke i et fælles genkendeligt rum. Fantasilatte indkøb, som i fraværet, lukkes andægtigt ind bag køleskabets dør, for nærværets komme og friskhedens skyld. Sammen med savnet kommer ud i varmen og lyset igen til en bølge af erotisk sammenkomst. Fraværets vandring mod behårets skønhed, dyre øjeblikke med lysten og det latente begær, hvor det dunkle mål åbenbarer sig med farvernes eksplosive rus i en varm og våd forgåen i tørst efter nærvær.